Jo, nej. Ej, få se min bluse. Lise, få se. Lise, få se min bluse. Okay, jeg håber ikke på det. Nej. Ej, hvor er det så. Jeg er rigtig god. Prøv at se, hvis jeg har fået der. Ej, men jeg er bare. I ser en så jeg kan ud, hvor vi bare henne. Så var det sådan noget, hvor man bliver løbet op med. Nej! Hvor man bliver løbet op med så en elevator, så kører den op, så kører den ind, og så... Jeg rykker mig derover, hvis... Ej, jeg har også fået det op. Prøv lige se min bluse. Se den. Jeg kan kaste ad på den båd. Så må du ringe og sige til din mor, jeg har ikke tøj med. Nej. Så nu. Nej, hør nu med det der, du skal ikke komme ind til mig, altså. Okay, nu kan vi stå. Nej. Og hvis der kommer mere her, så går jeg herover. Yeehaw. Du får slet ikke begået den her, var det her. Men nej, jeg hører det. Please! Okay, der bliver jeg altså på. Får jeg med på en dag? Må jeg se min flue? Altså, hvad er det for noget, der kan sige? Tak for det. Så når vi får det for varmt senere i dag, så skal vi bare her. Ja. Ej, skal vi ikke holde ikke altid bagefter? Jo, det er jeg helt med på. Og så se heller ikke en. Og så vil jeg gerne sidde der, hvor Jens sidder, andet slet på vand. Det er bare noget, jeg vil det rigtige sted. Nej! Ej, for helvede, nu gider jeg ikke mere.